Det er skide sjovt. Hold da kæft. Åh, sådan da. Satan i helvede. Flot, det var tæt på at ramme flyvehoppet, som ligger der. For satan der var det. Ej. Åh. Satan. Den besluttede sig lige for, at den ville hoppe af før mig. For satan da. Var det første hop, der fløj jeg, og så fortalte den røg den anden vej, og så landede jeg på røven. For satan, mand. Fuck, det gjorde nas. Ja, der har jeg prøvet en gang. Så kørte jeg også over et hop. Så hop, så lige det, den lander op og hoppet. Så er jeg giver. Så ryger jeg kraftigt op ad kælken. Det kælken, inden der lander ned i kælken igen. Så er den jo væk. Kælken den fortsat uden mig. De tager svin, mand. Jeg styrer lige ind i fotografen. Se der. Lige ind i fotografen. Au. Ej, det var godt det der. Godt grebet. Din løg. Det var sne op igennem ryggen. Det er godt. Skal jeg bare køre nu? Lige efter ham. Ja, det synes jeg, du skal gøre. Så rammer jeg ind i ham. Hvordan gør han det der? Hvordan helvede gør han det der? Jeg kan ikke. Ej, det er godt lavet.